Velkommen til byrådsmødet. Den første sag, vi skal behandle, det er sag 139, styrelsesvedtægt for Middelfart Kommune, og det er en anden behandling, vi har med at gøre her. I forlængelse af aftale om konstituering af Middelfart Byråd i perioden fra 1. januar 18 til 31. december 21, herunder notat om politisk lederskab, skal der ske en midlertidig mindre tilpasning af den politiske organisation, og dermed også af den styrelsesvedtægt, der ligger til grund herfor. Forslaget det indebærer, at der er nogle enkelte ændringer, som fremgår af den tekst, der er i dagsordenen. Forslaget træder i kraft fra den 1. januar 2018. Forslaget til styrelsesvedtægt og samt eventuelle vedtægtsændringer skal undergives to behandlinger af byrådet med mindst 6 dages mellemrum, og vi har jo lavet den første behandling, og det vi gør i dag, det er så at foretage den anden behandling. Det foreslås, at forslaget til styrelsesvedtægten godkendes. Paul Nielsen. Vi i Enhedslisten er jo meget modstandere af den her lønstigning her, så det har vi jo redegjort for før, og det gør vi gerne igen. Og vi synes jo, det er trist i en tid, hvor man kan høre minister snakke om, at de offentlige ansatte så rigeligt har fået lønstigninger igennem de senere år, at man så kan se, at her i byrådet giver man sig selv lønstigning. Så hørte jeg godt nok sidste gang, at der blev sagt, ja, nu skulle vi også til at læse noget mere. Men skulle vi så ikke bare lige tage og læse det, vi får udleveret i forvejen? Inden at vi så begynder altså at tage en lønstigning. Fordi på sidste byrådsmøde blev det jo gjort opmærksom på, at der var faktisk noget med telefoni og udlands til op til 10.000 kroner. Hvor for mig at se, når jeg kigger på optagelserne, er der faktisk kun en, som har læst det bilag igennem. Og forstået det i forhold til det her. Fordi med den rykken rundt, og man begyndte at kigge i sagen og det her, så må jeg jo så sige, at der var nogen, der måske ikke havde læst det her. Så vi stemmer selvfølgelig imod den her lønstigning her, fordi det kan vi ikke acceptere, når man kigger på, hvordan andre offentlige ansatte grupper skal knokle røven ud af bukserne, uden at så få en lønstigning på niveau med det her. Svend Aage Nielsen. Jeg fastholder jo selvfølgelig mit nej, som jeg har tilkendegivet tidligere, og det gør jeg med den samme begrundelse som hidtil. Det er, at kort før valget, da det var, at det kom op med, at den lønstigning var på vej, da var I alle ås og hellige og valgte at sige, at I skulle sandelig ingen lønstigning have. Det var der ikke grund til og bla bla bla. Jeg synes, det var sølle. Og jeg var imod, at I ikke ville tage det. Men nu her, når der er valget overstået, og der skal laves nye vedtægter, så vælger vi det gamle byråd at ændre tingene. I kunne have ventet, og så lade det nye byråd gøre det. Det har jeg set med mere rummelighed på. Men det her, jeg synes stadigvæk, det er sølle. Så hvis der er nogen, der er blevet klogere i mellemtiden, så kan de jo bare sige nej. Der er ikke flere, der har taget ordet, men jeg kan forstå, at vi skal ind i en afstemning. Og jeg skal se, hvem der kan stemme for godkendelse af styrelsesvedtægten for Middelfart Kommune anden behandling. Og imod? Der er 22, der har stemt for, og 2, der har stemt imod. Godt. Så går vi videre til sag 140, miljøgodkendelse af udvidelse af slagtesvinsproduktion på Middelfartvej 106 i Asperup. Agnete Damkjær. Ja, tak. Vi har i Miljø- og Energiudvalget af flere omgange drøftet sagen her om svineproduktion på ejendommen Middelfartvej 106. Og på trods af ret stor enighed i udvalget om de faktuelle forhold i sagen, så er dette blevet en af de få sager, som vi ikke har været enige om konklusionen på. Der er tale om en vanskelig sag, og et udvalgsmedlem, Kai Pilgaard, har ønsket at løfte sagen til behandling i byrådet. Som udvalgsformand vil jeg gerne give en kort introduktion til sagen, inden vi drøfter den. I første omgang der blev sagen behandlet, og flertallet besluttede at meddele afslag i sagen. Loven er sådan, at et afslag skal sendes i høring, og derfor blev forslaget til afslag efterfølgende sendt i høring. Landmanden har fremsendt høringssvar med ønske om fornyet behandling med henblik på godkendelse.
Desuden har han lavet nogle mindre justeringer til forbedring af lugtgenerne. På den baggrund behandlede vi sagen i udvalget igen. Det førte til en ny afstemning, hvor det samme flertal som sidst ønskede at fastholde beslutningen om afslag. Vi, som ønsker et afslag i denne her sag, er meget optaget af, at vi ikke ødelægger byudviklingen i Borring. Det er et byområde, vi som byråd har valgt at satse på, hvor vi netop har købt jord til ny udstykning. Der har været mange negative reaktioner fra borgerne i Borring. De oplever lugt og andre gener allerede i dag. Det er vi naturligvis nervøse for, hvad en stor udvidelse af den bynære svineproduktion her vil betyde. Husdyrloven indeholder en lille mulighed for, at byrådet kan meddele afslag, hvis vi ikke mener, at udvidelsen er forenlig med hensyn til omgivelserne. Det er min vurdering, samt altså et flertal af Miljø- og Energiudvalgets medlemmer, at det udvidede svinebrug ved Borring vil være til gene for Borring by og udviklingsområderne. Derfor der foreslår jeg, at byrådet vedtager at give et afslag til den ansøgte udvidelse. Kai Pilgaard Nielsen. Ja, først tak for til Agnete, og det var sådan set også det, jeg ville starte, fordi det er nemlig en meget atypisk sag, og der vil jeg skynde mig at rose Agnete i forbindelse med, at hun er formand for udvalget, fordi vi har sådan set via dialog og fælles forståelse for hinandens fagkompetencer nået frem til løsninger, som jeg synes, vi godt har kunne være bekendt. Så den er meget atypisk for udvalget, og det har ikke noget at gøre med din ledelse, den er havnet her overhovedet. Det vil jeg skynde mig at sige, og heller ikke. Vi er bare politisk uenige, og det er jo sådan set også derfor, vi er valgt. Det er fordi, at vi skal signalere noget forskelligt. Ellers så kunne vi jo bare blive ansat af nogle dygtige mennesker, og så havde vi jo ikke et demokrati. Godt. Det, der ligesom gjorde, at tingene har udviklet, som de gjorde, det er jo, at vi sådan set, og det er det mærkelige ved sagen, alle sammen er enige om, at det er rigtig skidt for lokalsamfundet. Det er der jo ikke nogen, der er i tvivl om i udvalget. Det kom også tydeligt frem til debatten. Det, hvor vandene skilles, det er, har vi så lov, og er det spil for galleriet, at vi her siger nej? Det har vi forskellige opfattelser af, og så må vi se, hvor det bærer hen af. Det er vi ikke uenige om. Men vores vigtigste opgave med den her sag, det er at signalere, og det er fordi, at sådan en sag, parentes sagt, kunne være lækker, at det var sket i en anden kommune, fordi så kunne man have blevet klogere af andres fejl. Det er sådan, man lærer. Nu er det jo er det os, der måske har lavet noget, vi godt ville have lavet anderledes, hvis vi kunne skrue tiden tilbage. Men vi skal huske at blive klogere på det, og det skal hele landet. Vi skal nemlig blive klogere på at sige til vores landspolitikere, husdyrfarmene i dag, den udvikling, den går så rasende stærkt, at jeg kan ikke lade være enten at henlede opmærksomhed på Landbrugets Fagblad, hvor de beskriver, hvor stor brugen er. Og der kan jeg bare sige, at der er en her, der skriver, som er blandt de 10 største i Danmark, og det er omkring, det er lige nok det svineproduktion. Han bygger ikke en stald under 3.000 søer. Jeg har også været selvstændig svineproduktion. Jeg startede med 100 ude til 300, og nu er der så 600 ude i Fyldested, og nu ved jeg, hvor meget det sådan cirka fylder. Det er 5 gange så større, det bygger man af en her. Det vil sige, 400 meter, som grænsen er, det er under ingen omstændigheder nok i dag. Det er vi overhovedet ikke uenige om. Det er en pestilens for et lokalsamfund, hvis der er så store farme bynært. Det duer ikke. Der skal vi bare være skarpere over for vores landspolitikere, for det er dem, der sætter med nøglen til de problemstillinger, som vi nu har havnet i godt og vel til anklerne, og måske også længere op, når det kommer til stykket. Så vores opgave er ikke her at have vores egen regler i milfart. Vores opgave er her, alle partier, at gå til vores landspolitikere og sige, de afstand til husdyrsfarme, uanset om det er grise, hønser, eller køer, får, eller hvad pokker det er, de duer ikke. Det er vores største opgave i den her sag, det kan vi lære. Og så må vi bare sige, øv, det her, den viden, den kunne vi godt have brugt noget før, og vi kunne godt have brugt en anden lov. Men nu må vi agere i det lovfelt, vi arbejder i, nemlig at loven er overholdt. Og derfor er vi altså nødt til at sige, at han skal have hans tilladelse, for at vi skaber tryghed omkring den retssikkerhed, der er til erhvervslivet. Det er noget, det vi har fået ros for hele vejen rundt. Det gælder alle erhverv, også landbruget. Så derfor synes jeg helt klart, at vi bør sige ja, således at den kære erhvervsmand kan komme i gang, og så i samme åndedræt, så må vi se at komme i gang med at skrive til landspolitikerne, de her regler, de er uholdbare på den lange sigt med den kæmpe hastighed, som animalske farme udvikler sig på. Det er sådan set derfor, så vi er ikke uenige om substansen, vi er bare uenige om, hvad vores arbejdsfelt er, og det er sådan set, sådan jeg ser det. Og det håber jeg så, vi tager en afstemning med, og så vil jeg sige, så falder det nok julero alligevel, og det glæder jeg mig til. Tak. Peter Storm. Ja, tak.
Først lige tak til Kai, og jeg kan også kvittere for, at vi jo har haft det rigtig godt i de 4 år i vores udvalg. Og jeg vil også sige, at det ikke altid, vi sådan er enige, men det ender vi jo ofte med. Og vi kan også snakke os til rette, og vi har hver forskellige syn. Og jeg er en del af det flertal, som Agnete ridsede op, og jeg skal yderligere uddybe den position, jeg har haft, og de synspunkter, vores parti Socialdemokratiet har. Der er ingen tvivl om, at det her det er en svær sag, og den handler om jura på den ene side og rimelighed på den anden side. Men dybest set er det en konflikt mellem interesser. På den ene side en erhvervsmands ønske om at udvide sin virksomhed, og på den anden side et lokalt samfunds beboere om at leve i et sundt og rart miljø. Og lad mig slå fast, at jeg har forståelse for begge ønsker, men ønskerne her træder i modstrid med hinanden. Det er at ligne med et dilemma. Og som byrådsmedlem synes jeg, i modsætning måske til Kai, at jeg er valgt til at tage stilling til det, som jeg bliver præsenteret for. Og min opgave er ikke alene at holde øje med, om lovgivningen bliver fuldt af forvaltningen. Min opgave er sådan set også at se og bruge min sunde fornuft. Jeg kan straks få øje på et bysamfund, som oven i købet er et bysamfund i udvikling, og at en landbrugsvirksomhed ligger meget tæt på dette bysamfund. Alt for tæt. Og det fremgår også af de forskellige høringssvar, vi har fået fra naboer. Høringssvar, som vi naturlig nok har bedt om at få. Og det fremgår allerede nu, at det nære naboskab til virksomheden volder problemer. Og selvom det fremgår, at virksomheden efter teoretiske beregninger og skøn ikke vil skabe yderligere gener for beboerne, så fremgår det, at der altså allerede eksisterer gener for omgivelserne. Og til spørgsmålet om jeg og udvalgsflertallet så opfører os i modstrid med loven, så vil jeg sige, det mener jeg nu ikke. Jeg påtager mig selv i denne svære sag at træffe den beslutning, jeg finder rigtig. Og det har jeg tænkt over meget, og mine overvejelser er heldigvis blevet udfordret af de øvrige medlemmer af udvalget. Og vi har 2 gange behandlet sagen, som Agnete har været inde på, og jeg fastholder min beslutning. Det skal tilføjes, at husdyrgodkendelsesloven pålægger byrådet at sikre, at kravene til godkendelse efterleves, og at driften kan foregå uden at påvirke omgivelserne på en måde, der er uforenelig med hensynet til netop omgivelserne. Og loven efterlader således kommunen et råderum for skønsmæssigt at meddele et afslag, og hvilket jeg som lægmand kun vil betegne som sund fornuft. På vegne af Socialdemokratiet skal jeg derfor fastholde, at der gives afslag på ansøgningen om udvidelse, og vi ser, at der er god grund til, at byrådet skal forholde sig til ansøgningen. Det skal ses i forhold til de lokale forhold, og vi mener ikke, at udvidelsens omfang er forenligt med hensynet til omgivelserne og jævnfører husdyrgodkendelseslovens paragraf 19 stykke 2. Vi mener, at hensynet til de eksisterende boliger og lokalsamfundets udviklingsmuligheder vejer tungere, og Boring er et lokalsamfund med både daginstitution, skole, dagligvarebutik, og det er vigtigt, at der også kan ske en tilflytning og en udvikling. Og det er disse forhold, der vægter for os og begrunder et afslag. Tak. Svend Aage Nielsen. Vi har, som også tidligere nævnt, en vanskelig sag her foran os, men for mig er den ganske klar. Peter bruger sin sunde fornuft og siger nej til det og bryder dermed loven ved det, at efter min opfattelse, der overholder ansøger loven og opfylder alle betingelser. At man så føler, at det er tæt på og lige ved at ikke være godt nok, det er ikke vores opgave. Hvis det er, at en ansøger følger loven, så må det være godt nok. Hvis det er, at vi kører på motorvejen, hvor der er 110, og vælger at køre 150, fordi vi synes, at det er godt nok, vejen er jo fin og lige, og det går jo vældig. Det er min vurdering, at det kan jeg sagtens. Men jeg er da sikker på, at voldsomt mange af jer synes, at der strammer jeg den, og der bør jeg ikke tage loven i min egen hånd. Jeg bør ikke køre mere end som de 110. På samme måde her, der kører han op til grænsen, ja, men han overholder hastigheden.
Og derfor kan vi ikke sige nej. Så vi er nødt til at sige ja her. Tak. Paul Nielsen. Jeg skal forsøge at gøre det kort. Jeg er også en del af flertallet i Miljøudvalget, som giver afslag på denne her udvidelse her. Og igen vil jeg jo så sige, som de andre medlemmer har været inde på, vi har haft en god tone, vi har haft en god debat i forhold til det her. Jeg er uenig med Svend Aage i forhold til, at vi agerer ulovligt, flertallet. Det her, det er en tolkning. Og hvis et byråd ikke må tolke på lov, og en gang imellem trække en streg i sanden, så vil jeg da stærkt opfordre, Kai Pilgaard synes jo, at I skal melde tilbage til jeres partier. Jeg tror ikke, at mit parti nogensinde har været tilhænger af de her store farmer. Så jeg behøver ikke at skrive til mit parti omkring det her, men der er nogle andre, der skulle gøre det. Fordi hvis vi ikke må tolke, og hvis ikke vi engang mellem vurderer og må trække en streg i sanden, så synes jeg, at vi skulle nedlægge alle byrådet i hele Danmark og spare alle de millioner og ansætte nogle administratorer. Vi kan ansætte en mere af Sten Vinderslevs type. Og så kan de drive det her meget billigere, end at der skal sætte 25, 27, 29, hvor mange der nu sidder rundt omkring i byråderne eller i kommunalbestyrelserne, og alligevel og blindt skal følge det, som Folketinget beslutter. Og det er ikke altid Folketinget ved bedst. Og der er vi nødt til som lokalpolitikere en gang imellem at trække en streg i sanden, og det er det, vi har gjort her, i hvert fald fra Enhedslistens side, og sagt, dem inde i Folketinget, flertal derinde, de ved ikke, hvad der foregår ude lokalt. Vi ved bedst her i Middelfart, hvad der er bedst for Middelfart, hvad der er bedst for borgerne i Middelfart, og derfor trækker vi en streg i sanden, derfor siger vi nej til den her udvidelse, og vi bryder ikke loven på nogen måde. Nicoline Damkjær. Ja, jeg har ganske få bemærkninger, fordi der er sagt rigtig meget, og det er jo en svær sag det her, og et stort dilemma. Jeg ved, hvordan der lugter i Borring. Jeg har boet ud i området i mange år. Jeg har valgt ikke at overhøre de 212 underskrifter, som der er kommet, og jeg stemmer også imod godkendelsen. Agnete Damkjær, jeg vil høre, om du vil have ordet nu, eller vil du vil runde af? Godt. Ja, der er flere på, bare roligt. Så er det Kai Johansen. Ja, jeg kan egentlig ikke forstå, Svend, hvis du har læst notatet, så kan jeg ikke forstå, at du siger, at det er ulovligt. Der står sådan set meget klart i det her notat, at vi skal tage stilling til det her. Og det samme, det tænker jeg jo, hvis I er enige om i Venstre, at det her det ikke er godt for omgivelserne, så står der sådan set i, det er ikke så tit, jeg læser husdyrgodkendelsesloven, men der står sådan set i paragraf 19 stykke 2, at man skal træffe en beslutning i forhold til, hvor man netop tager hensyn til omgivelserne. Og det er jo derfor, vi kan meddele afslag. Så derfor så synes jeg, at det, altså på baggrund af det notat, vi har, der mener jeg sådan set, at den ligger, jeg synes faktisk ikke, det er så vanskelig en sag, fordi der skal vi vælge mellem, om vi synes, det er paragraf 19 stykke 1 eller 2, vi forholder os til. Og i Socialdemokratiet, der er vi meget overbevist om, at Borring, de har mere brug for, at der sker noget udvikling af lokalområdet deroppe, end at den her svinefarm, den bliver dobbelt så stor. Så vores indstilling er altså meget klar, hvad det her angår, og jeg kan ikke forstå de bekymringer, I har. Morten Weiss-Petersen. Ja, altså min personlige holdning ligger egentlig meget tæt på det, som Kai Pilgaard går ind på. Det er en meget, meget usædvanlig og en meget, meget ubehagelig sag her, hvor der er to forskellige sæt af hensyn, der bliver holdt op imod hinanden. På den ene har man hensynet til et lokalsamfunds legitime interesser i retning af at forsøge at undgå en udvidelse, og på den anden side der har man en borger, der i god tro har en retssikkerhedsmæssig position, som han selvfølgelig forventer respekt for. Og med udsigt til, at der er højst sandsynligt flertal imod det her, så vil jeg da også lige nævne, at sagen er jo ikke afgjort 100%. Heldigvis har ansøgeren en mulighed for at gå til Naturklagenævnet, som så i givet fald vil kunne behandle sagen, og i givet fald give ansøger ret i, at han opfylder samtlige krav.
Hvad det så betyder af juridiske implikationer i forhold til, at ansøger måske berettet i den situation, anlægger erstatningssag imod Middelfart Kommune med påstand om erstatning af driftstab, det er ikke til at vide, hvad der kan være ud af sådan en sag. Det er meget sjældent, det fremgår også i den notaterne, at man pålægger byrådsmedlemmer erstatningspligt i forhold til trufne beslutninger. Meldingen er forløbet fra kommunaldirektørens side, at man ikke risikerer en sådan situation som medlem af byrådet, hvis man siger nej til den her ansøgning. Men jeg vil da gøre opmærksom på, at man i forbindelse med tulipsagen i Vejle for mange år siden meget kraftigt statuerede et eksempel i retning af, at hvis man i mod bedre vidne går ind og siger ja eller nej på en måde, der enten begunstiger eller det modsatte en ansøger, ja, så kan der altså også komme et erstatningsretligt perspektiv ind i sagen. Jeg er ikke jurist, men vil bare lige gøre opmærksom på, at det også er en vinkel. Men altså i den her konkrete sag, der vil jeg med fuld respekt for hensynet til Boring lade ansøgers retssikkerhed vægte tungest. Det kunne lige mangle. Bare fordi man er en imod mange, skal det ikke nødvendigvis betyde, at man så er retsløs. Og så må vi jo se, hvordan den her sag så ender. Og så er jeg jo fuldstændig enig med det, du siger, Kaj, at vi har en antikvarisk lovgivning i forhold til, at husdyrbrugene bliver større og større og større. Og jeg er fuldstændig enig med dig i, at det har lovgivningen ikke taget højde for. Det må vi jo så appellere til, at man fra Christiansborg gør noget ved, når det lille hyggelige landbrug efterhånden er blevet en høj specialiseret industri i et land. Og samtidig er det også en situation, hvor et trængt landbrug, hvor der ikke er mange stemmer i spil, jo også bidrager særdeles positivt til vores velfærdsstat med 100.000 vis af arbejdspladser inden for fødevareindustrien, der også skal tages hensyn til. Det er vores største eksporterhverv, så vi skal på en eller anden måde i et land som Danmark kombinere hensynet til civilsamfundet med, at der også skal være plads til et landbrug i det her land, som har en afgørende betydning for, at vi har en velfærdsstat, som vi kan betale for. Så jeg stemmer ja til forvaltningens anbefaling. Niels Bebe. Ja, jeg ønsker også udvikling i Boring, og derfor så er der jo en årsag til, at husholdet stort set er gået i stå i Boring Asperup, blandt andet på baggrund af den sag, vi har her. Kommunen har 19 byggegrunde til salg. Mig bekendt, så er der ikke solgt nogen endnu. Jeg har her til morgen været inde på en hjemmeside med hensyn til liggetider for forskellige boligtyper ud fra de forskellige postnumre. Og der kan jeg jo se her, at Boring Asperup, der er i øjeblikket en liggetid på 320 dage. Det vil sige, at det er gået i stå efter det her. Det er begyndt at komme frem. Brandort, det plejer man normalt vis at sammenligne de områder. Det er 276 dage i liggetid. Og hvis vi så går til Ejby, der er det 221 dage. Det har en direkte indvirkning i forhold til bosætning, og også i forhold til, når man hører ejendomsmalere med sådan en sag som denne her. Det er ulykkeligt, hvis det er sådan, at den blev gennemført, den udvikling eller udvielse, vi taler om her. Den ligger inden for en 400-500 meter fra den stald, vi taler om. Og det, vi taler om, det er over 18.000 slagtesvin om året. Det er 300 slagtesvin, der skal køres til og fra, eller det er som små, de kommer ud, som lidt større, men om ugen. Det skal vi lige gøre os klart, at vi kan være med til at smage et lokalområde, hvis det er sådan, at vi stemmer ja til den her godkendelse. Og derfor, der er nogen, der har talt om, hvad er bedst for kommunen og alle mulige andre steder. Jeg vil sige her, hvad er bedst for Boring Asperup? Det er simpelthen at stemme nej til den udvidelse her. Så jeg stemmer nej, selvom den øvrige gruppe stemmer ja. Kaj Pilgaard Nielsen. Jamen det skal også blive ganske kort, for jeg er sådan set enig med mit udvalgs medlemmer om, hvad vi har sagt, og det er jo dejligt, at vi er enige om det hele vejen rundt, så det er jeg glad ved. Det giver mig ro. Men lige omkring Kaj Johansen, den der udlægning, du havde der, det er jo godt nok en skam, du så ikke sætter i forvaltningen, fordi nu har vi jo sådan set haft den på to gange, og jeg skal love dig for, at forvaltningen de har været skrappe på indstillingen. De har også været så skrappe, at de har erkendt, at de må hente sagkyndig bistand udefra, for at læse, at man var sikker på, at det grundlag, vi skulle beslutte på, var det rigtige. Og det er sådan set sådan, vores forvaltning plejer at arbejde. Så er det lidt beskæmmende, at du ikke lige er ansat der, så du kunne fortælle os det så klokkeklart, som du gjorde her. Fordi så havde jeg jo også, Kaj, hvis du kunne lægge ro på blokken, når vi står inden for retssagen, så kunne jeg jo også have sagt nej
til sagen i Boring, og det var også sket, for det er sådan set det, der er pointen i det. Så jeg synes godt nok, at dit argument, jeg kan godt forstå det, du siger, jeg synes også, ligesom med de andre enige om, at det er en møgssag, men lige at du har fundet sagen og paragrafen, der gør, at det her overruler overalt vores forvaltning, det er jeg sgu godt nok imponeret af. Tillykke med det. Jeg har ikke hørt det endnu, og de andre, det er godt nok ærgerligt, vi ikke har haft det, så har vi været nede for æbleskiver meget hurtigere. Svend Aage Nielsen. Nu fik Kaj Pilgaard det jo formuleret så dejligt og perfekt, som jeg kunne, for det var det samme, jeg havde fået fat i. Det er jo, at vi i den grad har tryghed for, at når der vi siger ja, så er det fordi, at det er fuldt i orden, og det er lovmedholdeligt, og det er det andet ikke. Tak. Paul Nielsen. Jeg bliver bare lige nødt til, Morten. Der er ikke nogen overhovedet, som stemmer imod den her udvidelse, som negligerer landmandens behov, eller gør ham retsløs, som du egentlig indikerer, at vi gør ved at så stemme imod den her udvidelse her. Vi har taget en vurdering ud fra det, der står i rammerne, at man har mulighed for som kommunalbestyrelse at kigge på, har det her påvirkning på lokalsamfund og omgivelser. Og der tolker vi et flertal, kan jeg så høre, gudskelov, tolker, at det kan vi faktisk godt sige nej til. Så jeg synes, jamen, jeg synes, det er forkasteligt at begynde at så påstå, at et flertal her gør ham retsløs, fordi vi stemmer imod en udvidelse, som vi mener er inden for de gældende regler, som vi har som kommunalbestyrelse. Anton Petersen. Ja, jeg må sige, jeg er egentlig meget enig med den udlægning, som Morten han kom med. Fordi det drejer sig om her, det er jo egentlig en eksisterende landbrugsvirksomhed, som ligger i et landområde, hvor der er ret til at dyrke landbrug. Det han vil, det er jo egentlig bare at udvide sin produktion med det antal dyrehenheder, der gør, at han får en fornuftig produktionsform og en fornuftig rentabel drift i sin virksomhed. Og han opfylder lovens krav på det punkt og prikke på alle måder. Og så har jeg svært ved at se, at vi kan gå ind og sige, at det kan man ikke gøre. I øvrigt så har jeg også bemærket mig, at man i forbindelse med den udvidelse også ændrer på de forhold, der er omkring udluftning, og det vil sige de luftstener, der kan være for byen den. Og det vil jeg sådan umiddelbart opfatte som en fordel for byen, hvis det er noget, der virker. Og det er meget nødt til at tro, når man har eksperter på, at det kan virke, og derfor får man en bedre produktionsform, en mindre gene for de borgere, der bor i byen, ved at ændre produktionsformen og udvide den. Og derfor stemmer jeg selvfølgelig ja til, at man får lov til at udvide. Det er helt klart. Og jeg tror, vi er nået til runden for de lidt kortere bemærkninger. Kaj Johansen. Ja, jamen tak for tilliden til, at jeg fremover kan sådan være juridisk ekspert, men jeg læste egentlig bare notatet, vi har fået alle sammen. Og i det her notat, der står der, at ved sagens afgørelse, der skal byrådet således vurdere hensynet til omgivelserne. Og det står så i paragraf 19, styk 2, som jeg sagde. Og det er jo derfor, at tilladelsen skal gives, Kaj, af kommunalbestyrelsens byrådet, fordi at man netop skal lokalt vurdere, hvad er det for nogle hensyn, der skal tages. Så det er ikke, fordi jeg er faktisk socialpædagog og ikke jurist. Mikkel Dragmose Hansen. Jamen i SF kan vi jo forstå, at flere grupper er splittet på det her spørgsmål. Det kan jeg garantere for, at vi ikke er i SF, der er fuld enighed om det. Det er en meget, meget speciel sag selvfølgelig, for at sige det rent ud. Det er jo ikke så tit, at vi oplever det. Men i SF, der vælger vi altså at stemme for med et afslag til den her udvidelse. Det gør vi med på baggrund af, at vi håber, at der er mulighed for at lave skønsmæssige vurderinger som kommunalpolitikere, så også det lokale demokrati kan være levende. Derudover så er det ikke så typisk, at vi ser grise, de går i hverken børnehave eller skole. Og derfor så vil vi jo gerne fremme den lokale byudvikling, for at der er mulighed for at tiltrække nogle tilflyttere til Boring og udvikle byen, så der også kommer flere i børnehave og i skole. Så derfor så tror vi, det vil en fordel om med at dele afslag i det tilfælde. Så må vi få at se, hvis det bliver inddraget for klageinstansen, om vi får medhold eller ej. Morten Weiss Petersen.
Ganske kort. Jeg ønsker, som jeg sagde før, ansøger halv mulig held og lykke i Naturklagenævnet. Min bestemt subjektive politiske vurdering er og var og er, at hans ansøgning i forhold til at få den igennem indløb på det værst tænkelige tidspunkt, nemlig midt i en brændende kommunal valgkamp. Men held og lykke med din klage, kære ansøger. Kai Pilgaard Nielsen. Ja, nu er vi afdelingen for kort bemærkninger, og jeg tillader mig også den evne at kunne læse. Jeg har rent faktisk også læst lidt jura, og der læser jeg bare det her stykke papir, for det er nemlig et rigtig godt stykke papir. Det er lidt ligesom en ejendomsmægler kunne have lavet det. Det kan dog ikke udelukkes, at en anden myndighed kan komme frem til, at afslaget kan være en ulovlig beslutning. Det kan ikke siges tydeligere, end at jeg lægger ikke hænderne på blokken med det her stykke notat. Nu er det så heldigt, at grunden til, at jeg siger det og refererer det, det er, fordi tilhørende har ikke det her stykke papir, men jeg ved, at pressen har det, så kan de jo nærlæse det. Jeg synes, at det er et rigtig godt stykke arbejde, der er lavet af forvaltningen, og det er en rigtig god, det er stort set at fraskrive sig af alt ansvar, og det synes jeg er en rigtig god idé i den her sag. Agnete Damkjær, du får lov til at runde punktet af. Værsgo. Ja. Det skal jeg da lige love for. Det er da noget, at næsten samtlige 25 medlemmer har en holdning til denne her sag. Jeg har nu også læst notatet som om, at der er plads til et lokalpolitisk skøn, og det er jo derfor, vi står her i dag. Jeg har lyttet til borgerne, som faktisk i forhold til, eller modsat, landmanden jo faktisk bor ude i området. Landmanden bor, så vidt jeg ved, i en anden kommune. Jeg synes faktisk, at det er skammeligt, at Middelfart ikke har selvbestemmelsesretten i denne her slags sager. Det bør vi have. Vi ved bedst, og vi ved mest om udviklingen i lige nøjagtig Middelfart Kommune. Jeg ved godt, der har været valgkamp, Morten. Det har nu ikke ændret min holdning. Jeg står stadigvæk fuldstændig fast på at meddele nej til ansøger i forhold til den her udvidelse her, og det skal være mit sidste grønt i den her sag. Ja, så vil jeg sige først og fremmest med at sige tak for en rigtig god og nuanceret og ordentlig debat. Det er jo en fornøjelse at kunne se det. Jeg kunne se det også selv tilhører, der ønskede at få ordet undervejs. Så det kan man desværre ikke i den her del af debatten. Vi skal skride til afstemning om det. Og det, vi stemmer om i den her sag, det er sådan set den indstilling, der er kommet fra Miljø- og Energiudvalget. Så det er udvalgets indstilling, vi stemmer om. Og jeg skal se, hvor mange, der kan følge udvalgets indstilling om at give afslag. Det vil sige. Ja. Og hvor mange stemmer imod? Godt. 16 personer har valgt at stemme for udvalgets indstilling, og 8 har valgt at stemme imod udvalgets indstilling. Vi går videre til sag 141. Vandråd og vandområdeplaner 2015-2021. Godkendelse af afgrænsning og udpegning af vandløb. Agnete Damkjær. Ja, det er et meget alsidigt udvalg, Miljø- og Energiudvalget. Nu skal vi til noget ganske andet. Det er en sag, som vi har taget en ekstra runde på i Miljø- og Energiudvalget, for netop lige at være sikker på, at vi havde fået alle detaljer med. Med fødevare- og landbrugspakken fra 2015 fik vi i kommunerne en opgave omkring vores vandløb og vandområdeplanerne. På baggrund af nogle fastsatte kriterier skal vi vurdere, om der er små og eller kunstige vandløb, der ikke længere bør være med i planerne. Det er sådan med vandløb, at der er med i vandområdeplanerne, har miljømål, der skal opfyldes. Det vil sige, at der er mål for, hvilke planter og dyr, der som minimum skal kunne leve i vandløbene. Kvaliteten af vandløbene bliver overvåget af staten. Det betyder jo så, at de vandløb, der ikke er med i planerne, ja, for dem, der er der ikke fastsat miljømål, de skal leve op til, og dem bliver der ikke holdt øje med på samme måde. Hele øvelsen med at udpege vandløbene foregår i hovedvandoplande. Middelfart Kommune ligger i hovedopland Lillebælt Fyn, hvor vi sammen med vores nabokommuner og vandrådet har vurderet vandløbene. Arbejdet og drøftelserne i vandrådet har stået på gennem det sidste års tid og er nu klar til en politisk beslutning. Gennemgangen af vandløb i Middelfart Kommune munder ud i en indstilling om,
at 5 vandområder svarende til 3,3 km vandløb udtages af vandområdeplanerne, at 4 vandområder svarende til 8,6 km vandløb fastslås analyseret nærmere, at vi gør staten opmærksom på indsatsen med faunapassage ved Fyldested Mølle, og at vi indsender supplerende oplysninger om det offentlige vandløb afløb fra Lindholm til Grimmeløkke Å. Langt det meste her har medlemmerne af vandrådet og forvaltningen været enige om at indstille. Der er faktisk kun 2 steder, hvor enigheden ikke rækker fuldt ud. De 2 steder er Grimmeløkke Å, Møllebækken og Viby Å. Her går forvaltningens indstilling på, at der udtages lidt kortere vandløbsstrækninger, at vandområdeplanen end det vandrådet har ønsket. I Miljø- og Energiudvalget der indstiller vi, at byrådet vedtager forvaltningens forslag til kvalificering og udpegning af vandområder. Da der ikke er nogen, der har bedt om ordet, så går jeg ud fra, at det betyder, at vi vedtager det, eller det gør det. Det betyder, at vi vedtager forslaget. Og så har vi sådan set ikke mere på den åbne dagsorden på byrådet, men nu er der mulighed for at stille et spørgsmål. Det er nemlig spørgetid, og spørgetid fungerer på den måde, at der er mulighed for os som tilhører, man kan stille et spørgsmål til byrådet. Det kan være, at vi kan svare på det. Det kan være, at vi bliver nødt til lige at hjem og kigge i lidt dybere ned i teksten, hvis der er behov for det. Men man foregår på den måde, man får simpelthen ordet, og så stiller man et spørgsmål kort. Det er ikke nogen lange redegørelser, men et enkelt spørgsmål, og så prøver vi at svare på det. Og der er en, der stiller fint at få ordet. Jørgen Madsen, jeg kunne godt tænke mig, at man lavede for lige den der svineproduktionssag. Nu kender jeg en del til kommunen, og jeg kender 2 steder, hvor produktionen er flyttet væk fra ejendommen. Den er ikke beliggende samme sted som ejendommen. Og det ene, det er Voldbyhøve. Jeg tror, den er 500 meter væk fra ejendommen. Og så er der ude ved Kustrup Magård, jeg tror, den er 2 km væk fra ejendommen. Så der er ingen, der siger, at den lige skal ligge der, hvor... Nu ved jeg ikke, du kender ikke hele sagen 100%, men man kunne lægge den på en anden mark, for eksempel, så den kom længere væk fra bebyggelsen. Tak. Det var et forlig. Jamen, jeg har da lige en lille kort bemærkning. Jeg kan jo sige, at det er en ejendom, der ligger ude ved motorvejen. Den er faktisk ejet af den pågældende, der har søgt op den udvidelse her ved Boring. Den nye produktionsapparat, der ligger heroppe til motorvejen. Der ved Valby. Det kan jo være, at sagen ender sådan, men det er sådan set ikke vores afgørelse på den måde. Det vi kan gøre, det er, at vi skal sådan set behandle sagen og den ansøgning, der er kommet. Og du har jo hørt også diskussionen i det, men derfor kan det jo godt være, at vedkommende lytter med på Middelfart Lokal TV eller læser Fyns Stiftstidende i morgen, hvor det kan være, at dit spørgsmål og opfordring går videre, så vedkommende går den vej, det ved man jo ikke. Men i hvert fald så er det en afgørelse, der er blevet truffet der, og det er til ikke vores opgave på den måde at gå ind i det. Er der flere spørgsmål? Ellers så vil jeg sige mange tak, både for i dag, men sådan set er det jo det sidste byrådsmøde, vi har i den her byrådsperiode. Så nu har der været forskellige besætninger på tilhørerrækkerne i årets løb. Men tak til alle, der har vist interesse, og alle, der har stillet spørgsmål til byrådet. Det er et fint element i byrådets arbejde, der er mulighed for det. Og så vil jeg ønske jer alle sammen en rigtig glædelig uge. Og byrådet meget gerne.